Kakawan niya na siya. Miro. Nuisa butsi. No. Erna vingiluan ikini. Sinakot sila rin kumuyo. Velkommen til finalerne i håndlandsmesterskaberne i badminton. Vi er klar til at have ud på banerne. Wala ko lang eh. Vi starter med Ima ufunang natasyo siya. Vikstopper 17. Baner Regulær Jensen. Fra tennisklubben mod Adrian Vind Frederiksen, William Schmidt fra kategori 9. Dommer er Nuna Madsen og servedommer er Magnus Skubber. Det er 2. På bane 3, senior mixdobbel, kamp nummer 303, Sara Lindskov Jacobsen, Malu Kristoffersen, BHN, Emilie Sørensen og Sebastian Reimer fra BHN, dommer er Hans Udholt og servedommer er Christian Lein. På bane 4, kamp nummer 302, mixdobbel O19, Manu S. Raffers, Kevin Filemonsen, RBK. Emilia Rasmussen har gjort lidt og indlægget i Saxen på B67. Dommer er Inge Dagn og servedommer er Nino Rønne. På bane 5, kamp nummer 300, mixdobbel U5, Barbara Josefsen og Bruno Nathans i tennisklubben mod Luna Adelsen og John Thorsteinsen fra Edirgård. Dommer er Roland Hansen og servedommer Søren Grønberg.
Nej. Kisa okay nari tusan kassan na. Kisa masak aying watsaran. Luisa gingin na. Kalito ako. YouTube ikut. Instagram ikut link kin ni kuwa.
På bane 2 spiller vi kamp nummer 305, dameduel U17. Anna Jaren Frederiksen og Mia Rasmussen fra Hannover mod Julia Straffelsen og bane nummer 4 fra EBK. Dommer er Jakob Ulriksen og linjedommer, servedommer er Christian Hede, og det var på bane 2. På bane 4 spiller vi kamp nummer 304, dameduel U15. Anne-Line Eriksen, NBK, Ragnar Josefsen Tennisklub, Molina Hoffmeier og Carlo Christen af B67. Dommer er Alice Hubert og servedommer er Sandra Storm, og det var på bane 4.
På bane 3, der spiller vi kamp nummer 307. Senior dame, double. Tina Madsen Raffaldsen, B67. Sara Lindskov Jacobsen, BKN. Og Emilie Sørensen, BKN. Og Cecilia Josefsen, Museums og Tennisklubben. Dommer er Siva Frederiksen og serverdommer er Ea Hoffmann. Og det er på bane 3.
På bane 2 stiller vi kamp nummer 308, herværende uge 5, Dikke John Thorsteinsen, NBK, Manu Steffensen, NBK, mod Adam Christensen og Valdemar Madsen, 67. Dommer er Søren Rønne, og servedommer er Luca Madsen, og det er på bane 2. Up again. Og bane 5, kamp nummer 309, herredommer uge 17. Jeg var ellers sikker på, at I var Elkedal Nielsen, tennisskole William Schmidt, Valdor Lig mod Emanuel Thomsen og Werner Knudsen fra NBK. Dommer er Jakob Ludvigsen og servedommer er Utaldommer Madsen, og det er bane 5.
Det er det, udenfor. Lige parkeret henne. Langt til næste eller hvad?
som et tak. Sydaften! Kom op,
Sorun yok. Pas på ikke skubber til dem der, hva'? Du må ikke skubbe til dem. Ja, så falder den. Der sidder en mobil der. Hvad er det? Hvad er det?
har vi kamp nummer 310, herredømme U19. David Isaksen og Markus Bensen, 67. Spiller mod André Jensen og David Christensen, 67. Dommer er Hans Borsen. Særledommer Vietnam, det var David 4.
På bane 3 skal vi have kamp nummer 311. Herre Senior, Malik Christoffersen, Julian Arlet, BK1, Sebastian Meier, Jens og Tove Kenneth fra BK1. Dommer er Mine Grønlund og savdommer er Olav Jensen, og det er på bane 3.
På bane 2, kamp nummer 312, damesingle U15, Barbara Josefsen, Tennisklubben mod Leia Sørensen, B67, dommer er Ellen Rottmeier og linjedommer, servedommer er Sina Frederiksen. Der er en mere. Vi skal bede om en ny servedommer til bane 2, det bliver Hans Lytter, bane 2 servedommer. Man trykker den under håndtaget. Under håndtaget. Under håndtaget. Er der sådan en, man kan trykke på? På bane 5, kamp nummer 313, damesingle U17, Rina Knudsen, Tennisklubben mod Amalie Frederiksen og Dominik. Dommer er Sandbæk Storm, og servedommer er Torben Sørensen, og det er på bane 5.
27.
Uçum konularının içinde çoğunluğa tedavi akıyorum. Ve kasada kadar buna onu alması için yardımcı På bane 2, kamp nummer 314, dame single U19, Malou Holst, B67 mod Mona Marfeldsen, AB Kunst. Dommer er Alexander Madsen og servedommer Jakob Mødvisen, bane 2. Alexander Madsen, dommer, Jakob Mødvisen, servedommer, bane 2.
U15. Bruno Nathansen Tennisklub spiller mod Jimmy John Thorstensen NBK. Dommeren er Stelle, særligdommer Sigurd Frederiksen, og det var bane 4. På bane 3, kamp nummer 315, dames senior. Sara Nielsgaard Jacobsen, BKN, mod Emilie Sørensen, BKN. Dommer er Christian Dein, servedommer Luca Madsen, og det er på bane 3.
På bane 5, kamp nummer 101 til spil, herresingen U17, Emanuel Thomsen, NBK, William Schmidt, LLG, Dominic mod, og dommer er Alice Skubert, reservedommer Sander Storm, bane 5.
På bane 2 har vi kamp nummer 317, Helsinki U19. Filemons LBK mod Markus Bensen B67. Dommer Hans Brorsen. Servedommer Lene Bang, det var bane 2.
Så tager vi hul på dagens sidste kamp. Kamp nummer 318, Værsing Senior. Bane 3, Toge Glenfjord Riber, BKM, Tiger Christoffer, BKM. Dommerne er Bruno Hansen og servedommeren Jakob Rodesen til på bane 3.
stressar. Där kommer man. Precis, jag var så stressad.
Ja. Det var Benninger. Den der, har den inde. Mari sudah. Ukiyaman na bilang sini pisatan ng ngayon, badminton na yung nagminoy na masipon. Uyami ito, kawas na nga po. Ukiyaman na ipesak semifinali na ayaw satu. Ang sitin na kasapon. Usumik po unang musim. Silvina itu citu, kucing dan kucing bahasa pun. Ini masih kucing kerja di tama kucing bahasa pun. Ini orang yang saya tapasin, apa yang masih malam pada ini ikut udara cinta sosial kayak makan. Så fik vi spillet den sidste finale ved årets holdmesterskaber i badminton. Og vi fik en overrække medaljer. I som tabte semifinalen i går for bronzemedalje. Og spillerne i dag for sølvmedalje og guldmedalje. Seniorer og landsmester for Grønlands Idrætsforbunds klubber overragt. Når dommerbordet har armene klar, bliver medaljevinderne brugt op.
Utapesa, Ocasio Cilisua, Umnamo Afilimakul, bisa tengok minum kepada nikun Federasi Sekul, Hotel Nanti Elisio, mens de venter på de sidste navne, så er der afslutningsfest for de deltagere, der har været med til EM på Hotel Nanti kl. 19. Forlænger jeg. Okay, vi er ved at være klar. Vi skal lige have Peter over Hans og over Michael og Victoria. Er I klar derovre? Vi starter med mindst 2 5. Dem, der skal have bronze, det er Anne Adelsen, NBK, Magnus Steffensen, NBK, Anne Marlene JBF, og Ikalu J. Larsen JBF. De skal op på bordet først. Tag dem op på bordet. Dem, der skal have sølv, gør sig klar. Dem, der skal have sølvmedalje, bliver Bruno Nathans og Barbara Rødvig fra tennis.
Guldmedalje, grønlandsmester U15 mixtuppen, Dick John Thorsteinsen, DK, og Mona Eriksen, DK. Bronzemedalje af Lars Sørensen og Maja Falk på 67. Ida Lund Larsen og Ida Magnussen. Sølvmedalje ved Karla Theis B67 og Lina Hoffmann B67. Grønlandsmester Flage guldmedalje af Michael Eriksen, NK og U15 Lærling bronze, Anton Kjærsen JBF og René Lennart JBF, Ulla Moller JBF og Ulla Nathansen Tennisklub. René Lennart, Ulla Moller, Ulla Nathansen og Anton Kjærsen.
Sølvmedalje til Adam Christensen og Valdemar Madsen, 167. Guld er nummer 15, Dick John Thorstrand som MVP og Magnus Steffensen MVP. Så har vi damesingle, U15, bronze, Carla Kleist og Therese Nielsen, 67. Sølvmedaljen går til Leila Sørensen, 167. Grønlandsmester damesingle U15, guld til Barbara Josefsen, tennisklub. Herres U15 bronzemedalje Magnus Steffensen, Emil Isaksen, LBK og Norden. Sølvmedalje til Bruno Nathansen i tennisklubben. Guld, Grønlandsmester herresingle U15, Dick John Thorstrand som MVP og Magnus. U17 mixdobbel bronze, Julia Marfansen, David K. og Minus Gottfried, 67. Daniel Hansen, David K. og Jørgen Knudsen,
Minum dem. Ana, manusikin. Daiman. Imanus. Hvad? Abdan What? Kinamana? Læsing er ikke mere. Asin. 3. Sølvmedalje, Karina Knudsen, Rita Dahl Thiesen, tennisklubben. Og Rita Dahl Thiesen og Rita Knudsen, tennisklubben. Guld, Grønlandsmester Mixstop, U17, Anna-Jara Mette Frederiksen, med Kjører og Uddannelse. Kakak macam siapa yang boleh buat faktor pak? Macam begitu. Ada mana? Dameklubben U17 er ikke nogen bronze. Sølvmedalje til Julia Raffaldsen af Klub og Benjamin Klinus af Klub. Grønlandsmester Dameklubben U17 Anna-Jara Frederiksen og Peter Rasmussen har fået. Herrelag U17, bronzemedalje til Samuel Havl Udgaard og Nikolaj Skodsvand U67. Sølvmedalje, Emanuel Thomsen, NBK, Werner Knudsen, NBK. Grønlandsmester herrelag U17, Nikolaj Thiesen, tennisklubben Williams.
Damesingle U17 bronze via Rasmus Tennisklub og Julia Nordpladsen ABK. Sølv til Villa Knudsen Tennisklub. Guld, Grønlandsmester damesingle U17 Anna Jakob Frederiksen. U17 herresingle boksemedalje, Rikkeldal Nielsen Tennisklub og Werner Knudsen ABK. Han lovede det. Sølvmedalje Emanuel Thomsen, NBK Nordblad. Guld, Grønlandsmester herresingle U17 William Schmidt, Landgård. Så er der mixgruppe U19, bronze. Markus Kelsen og Malou Holst 67. Anne Christiansen 67. Og Landgård Nordpladsen ABK. Morgen aşiretik yaptı. Sølvmedalje til Villa Knudsen U67 og Mia Rasmussen Landgård. Guld, Grønlandsmester Rigsdom U19, Kim Filemonsen og Morten Barthelsen ABK.
Damen Bo Nielsen, bronze, Malou Marfaldsen og Lisa Lundberg, AGK. Aber dann bin ich gewesen. Isabella H. Marfaldsen, SLK, Programmer Marfaldsen, AGK. Grønlandsmester Daniel Bo Nielsen, Laura Grønlund AGK, Malou Marfaldsen, 67. Herre der er sølvmedalje, Abdallah Nielsen, B67, Daniel Nielsen, B67. Guld, Grønlandsmester Herre Bo Nielsen, Indervik Isaksen og Magnus Nielsen, B67. وانا بيجا Dames Bo Nielsen, bronze, Isabella H. Marfaldsen, SLK, Programmer Marfaldsen, AGK. Malou Marfaldsen, 67. Grønlandsmester Daniel Bo Nielsen, Malou Marfaldsen, AGK.
Herresingle OL, bronzemedalje, Indalin Isaksen og Mikkel Skoltmann og B67. Markus Jensen, B67. Guld, Grønlandsmester herresingle U19, Kim Filemonsen, Anna Arlette og Mine Grønlede, B67. Julian Kjell Arlette, B67 og Tina Rappersen, B67. Sølvmedalje Emilie Sørensen og Sebastian Reimer Bækmålen. Guld, Grønlandsmester Mikkel Sælger, Malu, Tejle Kristoffersen og Starlings Konkurrencen Bækmålen. Damen Senior, Karoline Josef, L67 og Malene Geisler Tennisklub, Malu Dein, JBF, Sandra Bro, JBF. Inden alt sammen går, vi plejer at betale. Vi plejer at sætte håndbilleder af alle grønlandsmester til et skidt går, hvis jeg er jo grønlandsmester.
Sølv til Cecilie Josefsen, Josefus Tennisklub og Emilie Sørensen Bækgaard. Guld, grønlandsmester. Tina, Madsen Ravkaldsen og Sara Ønskov Larsen fra Østrig. Her er Senior Bronze, Karl Thomasen og Jakob Christensen JPL, Henrik Jensen, Michael Kreis, Østrig. Nu blir barn. Sølv til Sebastian Ramme Jensen og Tore Kjeld Fri fra Bækgaard. Grønlandsmester Senior Herlov, Julian Kim Arlet, og Jon Tejl og Storsen. Senior Bronze, Cecilie Josefsen, Josefus Tennisklub, Tina Madsen Ravkaldsen, Østrig. Aperit and piggy. Aperit piggy ba? Ano ko nito? Sige na pa. Sølv, Emilie Sørensen Bækgaard. Guld, grønlandsmester Senior Sara Ønskov Larsen Bækgaard.
Frederik er syg. Til Malou Takke Christoffersen, DK. Guld, Grønlandsmester Hersen, Senior 2, efter det Mandag og lederi, dommeri, vinder Senegal Cup. Årets bærepæge er blevet valgt af holdledere og dommere. Georg Mandag i Nusitor Marie. Dan Rasmussen i Bok. Anker Josefsen. Terima kasih macam sesuatu Desanya Georg Mandag Aku cicit masing-masing dan masing-masing hanya optimasi. Dengan sini sampai kami sini pun ada banyak semua. Jangan pilih mana asosiasi ijinong utama ada kurang ada. Oh, fair play. Dem, der har med 67 medaljer, vil også tage en del af alle 67 medaljer til Aalborg. Vi kan gå over til nyhedslivet.